Nu går vi i lyrisk koma. Er der nogen, der skal have noget med? En god satiriker er... Slagmarkens lang sidder i den vejdekamp på lokum og tømmer sin tør. På det tidspunkt skreg samtlige medlemmer, der var til stede. Det var ikke så mange. Det var nogle af de der vigtige møder, så det var sikkert kun 11-12 stykker. Resten var clearet. Jeg ved ikke, hvad de laver. Men de morede så meget. Og så sluttede han med at sige, at det er kultur! Og det er jo egentlig et fantastisk godt spørgsmål, man altid kan stille hinanden. Og især i dag, når Jomfru Ane har 40 års fødselsdag, så kan man jo se tilbage på de 40 år, der er gået, så kan man sige med Art Jacobsens ord, at det er kultur. Og det må vi svare ja til. Det har været kultur i alle regnbuens farver, og der har ikke været mange tangenter, for at sige, der har ikke været nogen tangenter på kulturens store Steinway-fly, der ikke har været i aktion. Vi sov aldrig. Vi besvimede bare en gang imellem. Never dance at crazy, that's my God. Det er ligesom 1930, da kapitalen var på røven sidst. Der skulle de tjene på krig og bananer. Det ser ud til, man må blive socialist. Bedre end fast arbejde. Hvor trygt de er på videnskab, den skinner skæg for snart. Hvor tror der her, nu tror du mere, hvor kryds og tværs kraft. Vi akkumulerer, hele horisonten rundt af himlen, der er sort. Skyerne er som sten, her er bare hårdt. Hele kampen for resultat, og angsten for ikke at få nok. Tak, Sia.